Kære skat, kære dig. Fra at være hinandens første kæreste til at gå på efterskole sammen, blive kollegaer, flytte til Aarhus, hvor vi så finder hinanden, til at vi nu står og skal fejre kærligheden. Alle de små og store øjeblikke, der har ført os til i dag, og der er ikke nogen af de øjeblikke, jeg vil ændre for noget. I dag der er det ikke bare vores kærlighedsdag, det er faktisk 10 år, vi har været sammen. 10 år med kærlighed, venskab, og så har vi også fået 2 skønne, dejlige børn, Melvin og Saga, som har gjort det hele endnu mere meningsfuldt for os. Og midt i al den her glæde, der vil jeg bestemt at sende en lille tanke til min farmor. I dag er også en stor dag, fordi i dag kunne min farmor være fyldt 80 år, og jeg ved, at hun kigger med. Christian, du er min klippe, du er mit ro, du er mit grin, og du er mit kaos på den bedste måde. Jeg elsker din tålmodighed, din tryghed og den måde, du får mig til at føle mig hjemme på, uanset hvor vi er henne. Nu kommer jeg op til dig i min kjole med et bankende hjerte, sikkert svedige håndflader og alt hvad jeg er. Klar til at tage endnu et skridt sammen med dig, og klar til resten af livet sammen med dig. Jeg elsker dig uendelig. Vi ses lige om lidt, skat. Been together for a long, long time. Time goes by so fast. Baby, it ain't been long